Det er ikke så meget. Der er kun 46 vogne på indtil nu. Så der er ikke engang 100 vogne på endnu. Så skal vi se, der kører fremad, og så vende lokomotivet der. Så det bliver det russiske. Faktisk også det der, må lige kigge på det der. Jeg tror også, det der lokomotiv er igen på en eller anden måde, fordi så ellers skal jeg ikke have 5 lokomotiver foran jo. Det kan du selvfølgelig også gøre. Jeg skal også have 5 lokomotiver. Bare forbi den der sporskifter, så ind og have vognene på, og så ud igen, og så ind og have det der lokomotiv på. Ej, det bliver for kompliceret for mig, hvis også togen, lokomotiven skal vende rigtigt og sådan noget, det kan tage alt for lang tid. Det bliver for kompliceret. Vogn 3 lukker Netto og Lidl. Så er det hele lukket der. Nemmere at køre så retningen af den anden vej, fordi det der godstog bliver så langt, at det kan altså ikke engang komme ind. Det kan ikke komme ind i det der yards, den allerstørste. Det bliver så langt til sidst, så det er nemmere, at jeg har de der lokomotiver godt at køre så retningen den anden vej. Men det vil bare lige være, som det er nu. Jeg plejer heller ikke at starte her. Det er også måske helt forkert sted, jeg startede. Så fordi jeg kan ikke komme tilbage til den der normale menu. Så, og det er heller ikke den normale menu, der er de der free rooms, skal faktisk bremse, kørt alt for langt igen. Skal vi ind og have... Skal ind og de her containervogne på. Så brems og bak. Så er det en god idé at lige save nu. Det kommer altså til at gøre 100 gange, 200 gange. Og på et tidspunkt så kommer man altså til at save et forkert tidspunkt. Så ja, så man mister sit tog. Nu går den vist ned ad bakke, så er der ingen grund til at
at putte motor på. Forringen af trolls faktisk være den vej, hvor det der lokomotiv sidder. Så det er så bagenden af lokomotivet nu, når vi laver på den måde. Faktisk, så man kan også prøve at gøre det nogle andre. Man kan køre videre ud af linjen og klikker på nogle andre. Der står måske nogle andre lokomotiver. Jeg kan komme bagom, og så køre mit tog væk, og så klik på dem, og så på en anden måde der. Nej, jeg skal bagom, jeg skal bare bagom toget med lokomotiv, så bliver det jo så foran. Godstog, det bliver så langt på et tidspunkt, altså man kan ikke parkere toget her og komme ind og hen på sind. Der står fire vogne derinde, fordi der er ikke spor nok. Det bliver så langt. Skal vi bremse nu? Det tager lang tid, fordi det er noget med at snegle sig sted. Prøv at holde hastigheden. Nu stiger hastigheden ned, fordi det ikke går ned ad bakken. Så skal bremse ikke nu, men om lidt.
let's bremse lidt. Bark lidt tilbage. Nu ser jeg, om den kom på. Det gjorde det. Lige brems. Skal vi til... det var godt det at save nu. Fordi min computer kan også crashe. Så er det lige til de der 1. 2. 3, 4, 5, men vi kan godt køre samtidig, vi skal fremhæve, 5, frem, fem og tyve. Lad os lige tage lidt fart af, skal vi lige tilbage igen. 25 container. Den var der 12 af. Skriv af. Containervogn. Så skal vi op. Så skal vi det der lokomotiv på. Så kan vi køre væk herfra. Nej, så skal vi lige ud på sporet, så skal vi stille sporskifterne væk herfra. Vi skal ikke binde her mere nu, for der er ikke noget, der er tomt. Og når vi kommer tilbage igen, så tog så langt, at det er ligegyldigt at komme herind. Så tog 10 gange længere, når vi kommer her tilbage igen. Nu skal jeg da ikke lave tog så meget, jeg får samme problem, jeg kan køre op og ned. Så skal man slet ikke save. Slet ikke save ved tog, mens det er hernede. Jeg skal save mit tog, når det står et helt andet sted. Så jeg kan ikke save min køretur på den måde. Det er nødt til at stå et sted, jeg ved, at det kan køre. Lige farten af. Det er jo ikke sikkert, alle de der ekstra tog, jeg har købt, det er jo ikke sikkert, de overhovedet står her på linjerne. Det kan være, at de kun er der, når man vælger de der missioner. Langt ud af byen med den her nu.
har fire lokomotiver. Jeg kunne godt tænke mig, at de sad den anden ende. Man kan ikke lige sådan skifte dem rundt. Vi er der lukket tid på, så vi kører lige for nu. Der står fire vogne derhen. Jeg gider ikke at bruge en hel time på at regne ud, hvordan jeg kan få dem ud. Det kan godt lade sig gøre nu, fordi man kan godt bakke toget er, godstoget er ikke længere nu, end man kan bakke det ned i bunden der. Så bliver jeg ikke brugt tid på det nu. Så skal vi have det her, den der, det lokomotiv på her. Brems. Og bak. Og stille det der så safe, fordi min computer kan også crashe lige pludselig, min computer crasher. Eller den her. Og så slip bremsen, så burde den bare trille selv, tror jeg. Efter noget tid, det gør den også. Så skal vi lige have det der lokomotiv på, og så save lidt fremad, og så save, og så ud på hovedsporet, og så spark ind igen og lige kigge en gang. Og lige så sporskifterne står rigtigt, når man kommer tilbage en anden gang. Så vi skal igen her. Der er så 40, 46, 66, 70, og så 71. 71 vogn på nu. På det der natgodstog i går. Jeg legede med det, det var så 80. Med et lokomotiv, og her har vi 71 med 5 lokomotiver, så der er masser af power. Men det er fint nok, der er så 71 vogne, og så et lokomotiv i midten der, så skal vi have nogle flere vogne bag på det der lokomotiv. Så det tager lang tid. Og så en time før.